Let's get to it. Missing property, back up! I don't know. It's beautiful weather, the sun is shining. Come on. Det er sygt. Du har spillet så sygt. Au. Hvad er det nu? Ikke en lille rør. Oh, ich bin so geil. Und ein große Wurst. Ja. Og værsgo. Jeg synes, vi skal have close-up af Asbjørn og Lisa. Værsgo. Det der, det... Åh, vær så god. Jeg er søren lidt. Jeg synes det. Jamen, det er helt vildt. For den sagt. Nå, jo. Ja, let's go! Yep. Hey guys, mission accomplished. Yep. Hold op! Den røv, den lader du være! Kom nu! Er I klar? Ja. Værsgo. Asbjørn, kom nu ind i kraften. Der står en moskvar, giver alt, hvad han har. Moskvar, giver alt, hvad han fucking har, han skal skynde sig. Værsgo! Du må kraftedeme stoppe, Asbjørn. Hvad fanden sker der? Hvad er Asbjørn? Hvad sker der? Jamen, når jeg siger værsgo, så er det fordi, værsgo til jer. Værsgo! Okay, altså, ja, jeg er ikke klar. Okay, dyben. Er I klar? Ja, og det går rundt det der. Ja, nej, det var faktisk, det var, altså, det var pis godt. Kom så. Asbjørn, gå nord. Kom nu. Okay, klar. Værsgo. Tak, tag den ene til. Nej! Jo, men det er Asbjørn, der lige skal være lidt mere på. Ah,